Jeg står her sammen med Erik, Charlotte og René som repræsentant for Ikast Brande Kommunes spejder. Hvorfor I valgte Assenbæk Mølle? Vi har kendt det for tidligere. Vi har været her før. Det var et rigtig dejligt sted, og det er jo meget centralt for os alle sammen faktisk at komme ud. Så ja. Derfor var det ligesom valget. Ja. Erik, er det første gang, du er med? Hernede, altså, ja. Det er første gang hernede, ja. Hvad er din holdning til det her? Jamen, det er område? Fint. Det er at komme ud i naturen med nogle mennesker og give dem en fælles oplevelse, og så få afprøvet nogle grænser ved børnene. Ja. Og de får overskrevet nogen, som de aldrig nogensinde har kendt til. Ja. René, hvad synes du om området? Har du været her før? Jeg har heller ikke været her før, men altså, det er godt, det er et naturområde, og der er masser af skove og masser af åbne pladser, og masser af gode aktiviteter. Ja. Charlotte, er der nok af ting for ungerne at gå op i hernede? Ja, bestemt. Altså, de kan jo komme rundt på nogle planlagte aktiviteter, men de kan jo også lege i et kæmpe område og fantastisk sted her. Ja. Så det er dejligt her. Ja. Godt. I må have en god weekend hernede. Ja, tak for det. Tak.